Du er nu nummer 124.817 i køen. 5%. Det er blevet den tid på året, og årsopgørelsen er lige på trapperne. Det kan godt være uoverskueligt for mange, men det behøves det ikke at være. Og der er altså rigtig mange penge at hente her, hvis du blot har styr på dine beløb og dine fradrag. Men meget af det skal du huske selv at indberette. I dag fortæller jeg derfor de vigtigste ting, du skal være opmærksom på, når du laver din årsopgørelse. Husk også, at uanset om du skal have penge tilbage eller betale skat, så kan der være fejl. Gennemgå derfor dine tal grundigt, og lad være med at lade dig følelsesmæssigt påvirke, før du ved, at der er styr på tallene. Nu til det vigtigste tal og fradrag, som du skal være opmærksom på. Det første er lige en undtagelse, for det er ikke et fradrag, men det er nemlig din løn, altså den indtægt du får. Det er vigtigt at tjekke, om beløbet stemmer overens med det, som du har fået udbetalt. Typisk der foregår det her helt automatisk, men der kan altså opstå fejl eller være specielle situationer, hvor der ikke er indtastet den korrekte løn. Sørg for altid, at det står korrekt, fordi hvis din løn står for højt, risikerer du at betale for meget skat, og hvis den er for lav, risikerer du at betale for lidt. Det samme er i øvrigt endnu mere vigtigt i din forskudsopgørelse, hvor det er vigtigt, at du indberetter den mest præcise løn for det år, der kommer, hvis du gerne vil have den mest præcise skattebetaling, og ikke skulle betale enten penge tilbage eller have for mange penge fra skat, når året er omme. Modsat din løn, så er der ingenting automatisk omkring indberetning af befordringsfradrag, også kaldet kørselsfradrag i daglig tale. Du kan få fradrag for den transport, du har til din arbejdsplads, hvis der er minimum 12 km hver vej. Du har selv pligt til at holde styr på din kørsel og hvor mange gange du har transporteret dig til job. Du skal også huske at dokumentere det i tilfælde af, at du bliver udtaget til kontrol. Det har jeg selv prøvet, så det er vigtigt, at du gemmer eventuelt dine togbilletter eller anden form for dokumentation på din kørsel, hvis skat senere kræver, at du dokumenterer det. Så sørg for at gemme dine togbilletter eller anden form for dokumentation på din kørsel. Når vi nu taler om transport, så er der også fradrag at hente, hvis du rejser med dit job. Du kan få fradrag for både kost, logi og småfornødenheder, men hvor meget afhænger af, hvor meget er dækket af din arbejdsgiver. Læs selv op på Skats hjemmeside, hvad du kan få fradrag for i din situation, for der er ret mange forskellige satser og betingelser, som vil være for langhåret at gå i dybden med i den her video. I og med at du ser med her på min kanal, så er der nok en stor sandsynlighed for, at du handler med aktier. Har du købt eller solgt aktier i året, der er gået, skal du huske at indberette din eventuelle gevinst eller tab i din årsopgørelse. Jeg har allerede lavet en hel video omkring skatteregler for investeringer, så hvis du gerne vil vide mere om det, så anbefaler jeg, at du klikker på kortet heroppe i hjørnet. Så får du alt at vide omkring progressionsgrænser og lagerbeskatning med mere, som gør sig gældende, når man taler om beskatning af aktier. Hvis du har oprettet et privat pensionsdepot, har du også mulighed for at få fradrag. I samme video omkring skatteregler for investeringer kommer jeg også ind på de 3 forskellige typer af pensionsdepoter, samt de skatteregler og fradrag, der er her. Jeg henviser derfor igen til den samme video. Er du medlem af en fagforening eller A-kasse, kan du få fuldt fradrag for din kontingent. Det gælder op til de første 6.000 kroner årligt. Hvis du er boligejer, så er der en række fradrag, der gør sig gældende for dig. Du får fradrag for dine renteomkostninger på dit eventuelle boliglån, og fradrag for både dine renteomkostninger og bidragssatser på dit realkreditlån. Det indberettes typisk automatisk af din låneyder, men det er altid værd at tjekke, at alt stemmer overens. Du kan også få fradrag på rente- og stiftelsesomkostninger for andre typer af lån, men hvis du har lån, hvor du betaler en højere kombineret rente- og bidragssats, end hvad du ellers ville kunne få, hvis du investerede dine penge, vil jeg anbefale, at du afvikler de her lån hurtigst muligt. Ellers bliver det rigtig dyrt for dig. Hvis du har købt hus i år 2019, har du formentlig fået din bank til at stille en bankgaranti. Her betaler du en garantiprovision på et par tusinde kroner, som der også er fuldt fradrag for. Du kan få fradrag for visse service- og håndværkerydelser, som du får udført i dit hjem eller din fritidsbolig. Du får fradrag for de arbejdstimer, som du har betalt for. I 2019 der er grænsen på 12.200 kroner per person, så det dobbelte, hvis du enten er gift eller bor sammen, og 6.100 kroner for serviceydelser. Her gælder det også, at det er det dobbelte, hvis du er ægtefælle eller samlever. Besparelsen i kroner og øre ved de her fradrag, det svarer typisk til en besparelse på 26%, afhængig af din skatteprocent. Så ligger du så med i dit budget, når du skal udføre den næste opgave, hvor du har mulighed for at bruge de her fradrag. Der findes mange andre fradrag, lige fra velgørenhedsfradrag til fradrag for arbejdstøj, faglitteratur, kurser og meget mere.
Det danske skattesystem er utrolig langhåret, og det vil kræve timevis af videomateriale for at gennemgå det i dybden. Det her er blot de vigtigste fradrag, som jeg tænker, at de fleste vil have gavn af og bør være opmærksom på, når man gennemgår sin årsopgørelse. Var der nogle af fradragene, du ikke kendte i forvejen? Skriv gerne i kommentaren nedenunder. Også hvis der er nogle vigtige fradrag, jeg har glemt, så vi alle sammen kan blive klogere. Jeg håber, du kan bruge videoen, og det eventuelt kan spare dig for lidt penge i din årsopgørelse. Der er som sagt lidt penge at hente, hvis der er fradrag, du ellers glemmer at indberette, i og med at alt ikke bliver indberettet automatisk. Subscribe til min kanal for flere videoer om økonomi og investeringer, og vi ses næste lørdag til den næste video.